Mit navn er Rasmus, og det her er min Porsche 912 fra 1967. Jeg købte bilen af min vens far, som importerede den fra Californien. Så den har jeg altid syntes var fed. På det tidspunkt der tænkte jeg ikke på, at jeg nogensinde skulle eje den. De startede med at lave 911'eren, som var lige lovligt tung bagi og var også lidt for dyr til det amerikanske marked. Så man givet lidt ned og tog en motoren fra den tidligere årgang, den hed en 356, en 4-cylinder, lidt lettere, langsommere motor, og lagde den i den samme karosse. Så mange af dem, ligesom den her, er dem vi ser i Europa, de er importeret fra USA. Jeg synes, at Porsche har noget. Selvfølgelig er det er et sportsmærke, og der er også lidt pralrøv over det, men den har en anden stil end altså sådan en italiener. Den er lidt for slikket og lidt for ja, det er bare ikke lige mig, synes jeg. Der er måske for bunderøv eller for lidt italiener. Når man sidder der i bilen og glider gennem landskabet, så er det en super fed følelse, fordi at, du er langt væk fra hverdagens stress og jag. Så altså, det er klart, at du bliver taget tilbage i tiden, men samtidig også væk fra tid og sted og er bare i bilen og på vejen og nyder det. I forbindelse med Porsche, der er ikke noget kompromis overhovedet. Altså, der vælger man selvfølgelig de bedste produkter, man kan finde på markedet. Jeg vil ikke kalde det for en investeringsobjekt, for det var jo en interesse, der jeg fik mulighed for ligesom at realisere. Det er bedre end penge i banken, vil jeg mene. Samtidig med, at du har en masse glæde i hverdagen og i weekenderne især. Jeg har lovet mig selv, at der skal virkelig gå meget galt, før at jeg nogensinde kommer til at sælge den bil. Generelt set så har jeg det sådan med kvalitet, at det går aldrig af mode. Og det er nok også derfor, jeg har valgt at have en gammel Porsche.